Hvad tænker du egentlig om vores indsats i dag? Rigtig god indsats i hvert fald i anden halvleg, der får vi bedre styr på spillet, og vi skal også score i hvert fald en enkelt, så vi vinder den her kamp. Så jeg er sgu rimelig ærgerlig lige nu. Vi har godt styr på, i hvert fald i anden halvleg ser det ud til. Hvad der sker der? Jamen, det var som om deres tre centrale havde fået at vide, at de skulle skubbe op og sidde på mig, Philip og Mads. Så der var meget plads bagved, og det fik vi ikke rigtig udnyttet i første halvleg, synes jeg. Så skifter vi pausen, Sebastian kommer ind og gør det rigtig godt, finder nogle gode rum, og så får vi længere passager på bolden for at køre den rundt og få kørt dem lidt trætte. Hvad er fornemmelsen og følelsen lige nu? Jeg er pisse ærgerlig, må jeg sige. Altså, jeg synes, det er en kamp, vi skal vinde. Jeg føler ikke, de har bolden i anden halvleg, altså, og vi har så mange store tilbud, så jeg er rimelig ærgerlig. Men vi er stadigvæk i live. Det kan vi jo bruge til noget i hvert fald. Nu har vi Sønderjyske to gange i streg. Hvad siger du til det? Bare give 6 point. Simpelthen? Ja.